Yo alle sammen, velkommen til endnu en video. IAFC er for alvor i gang, og vi har fået en fantastisk start inde på YouTube. Tusind tak til jer derude, der bliver ved med at se videoerne. I dag har vi en tilbagevendende serie, fordi vi skal nemlig lave en top 10 video, og det er en top 10 over de her evolution spillere man kan lave. Og hvis du godt kunne tænke dig at se top 10 vende tilbage på en fast basis, så smid lige et stort like på den her video og skriv ned i kommentarfeltet, hvilke evo spillere som du vælger. Og det første jeg lige vil vise jer, det er at jeg selvfølgelig ikke har haft mulighed for at bruge alle de her evo spillere som jeg kommer til at vise jer i den her video. Så jeg vil lige vise jer, hvilke spillere jeg har valgt. Jeg har nemlig valgt at opgradere Matip, som jeg lige vil hurtigt give et skud ud. Fed spiller, og man, hvis man er Liverpool-fan, en helt rigtig mand at gå med. Så er jeg i gang med Ryan Gravenberg, som også kan blive rigtig, rigtig god. Vi har fuldt udviklet Darwin Nunes, 3-stjerne skills, 4-stjerne weak foot og vanvittige stats. Og så gik jeg i starten med den her bronzeopgradering, der gik jeg med Oscar Fraulo. Og inden vi går i gang med min top 10, så vil jeg lige give lidt ekstra skud ud til et par spillere, blandt andet Oscar Fraulo, fordi I så, at jeg havde ham som 78 rated, og så var jeg altså i gang med Gravenberg. Hvis jeg havde brugt 3 forskellige evolutions på Oscar Fraulo, så kunne han altså blive 83 rated med rigtig, rigtig fine stats. Så hvis man er danskerfan, gerne vil have nogle gode danskere, så kan man altså gå med ham eller en mand som Tochi Chukwuani. Og et andet skud skal lyde til de her spillere, som kun kan få en upgrade, blandt andet en mand som Matheus Nunes, og det samme gælder for en spiller som Renato Sanchez. Dem kommer jeg altså ikke til at tage med i den her video, fordi det synes jeg, det ville være lidt for kedeligt, hvis man bare kunne tage de spillere, hvor der kun er en plus 1 upgrade. Men hvis man har nogle af de her spillere låst, så kan jeg selvfølgelig godt anbefale at gøre dem lige en lille smule bedre, specielt en mand som Renato Sanchez ser vild ud. Men på en 10. plads har jeg valgt at gå med den her bronzespiller, der hedder Walski. Jeg kan ikke huske, hvilken Twitter-account det var, jeg så det på, men jeg synes, det var så vildt, at man kan få en 64 rated bronzespiller til at se sådan her ud, bare ved at gå ind i Evolutions. Han er ikke næsten hullet gang, men alligevel over 80 i 4 af statsene, 79 defending og 73 shooting. Grunden til, at han ikke er højere op på listen, fordi ærligt talt, når man kigger på kortet, kunne han sagtens være højere op. Men 2-stjerne skills, 3-stjerne weak foot, og så er han selvfølgelig fra Polen, og jeg gætter på, at han spiller i den polske liga. Det holder altså ikke til mere end 10. plads. Til gengæld på 9. pladsen, der har vi Wahi, og en af grundene til, at han ligger så højt op, det er, fordi han har 4-stjerne skills, 5-star weak foot, han får 93 pace, 81 shooting. Jeg vil sige, 81 shooting er måske lige lav nok til at være angriber, men han kan altså også spille ude på kanten. Så er han selvfølgelig fra Frankrig og spiller i den franske liga, hvilket giver mulighed for nogle rigtig, rigtig gode links, og så ser han bare rigtig, rigtig fin ud. 81 dribling og 70 i fysik også. Den næste spiller, vi skal kigge på, det er Ryan Gravenberg, og som I så er jeg selv i gang med at lave lige præcis det her kort. Han har måske lige til den lave side i pace, men ellers så har han altså utrolig, utrolig fine stats til at være sådan en box-to-box midtbanespiller. Han har 4-4 combo, medium work rates. Jeg vil våge påstå, at han kan spille både CDM og CM, og så er han selvfølgelig bare rigtig god at have på et Premier League hold, hvis man ikke lige kan få plads til andre midtbanespillere. Jeg har udelukkende lavet ham, fordi han spiller for Liverpool, og jeg gerne vil have en masse Liverpool Evolution spillere. Men skal jeg være fuldstændig non-biased, så synes jeg også, at det her det er et af de bedste kort, man overhovedet kan få. Og senere hen, så skal man nok kunne opgradere ham til at få mere i pace, og måske også mere i defending, så han kan blive lidt mere et anker. På 7. pladsen, der har vi Gonzalo Guedes, den tidligere spiller både fra La Liga og Premier League. Nu spiller han altså i Benfica, og det er faktisk en af grundene til, at han er så højt på listen, fordi der er rigtig mange her til at starte med. Spillet er ikke engang kommet fuldt ud endnu, det kommer først ud på fredag for alle, og der vil jeg gætte på, at der er rigtig mange, der kommer til at bruge spillere fra den portugisiske liga, som blandt andet Rafa Silva fra Benfica, måske Di Maria, Alexander Barr, og så er Gonzalo Guedes altså derude til at kunne bruges på sådan et hold. Han har 4-stjerne skills og 5-star weak foot, 89 pace, 84 shooting og 85 dribling. Bare en rigtig god billig løsning. Og så kan man jo lige hoppe ind og følge mig på Twitter, fordi jeg tænker, når det fulde spil er ude på fredag, måske en gang i næste uge, der kommer jeg altså til at lave en video, hvor jeg rater jeres starterhold. Og hvis du vil have mulighed for at være med i den video, så skal du altså hoppe ind på Twitter, og ja, så selvfølgelig sende dit hold til mit tweet. Men nu videre på listen til min nummer 6, der har jeg nemlig Issa Diop fra Fulham. Og jeg blev nødt til at have en centerback på den her liste, og jeg følte, at folk ville synes, det var for biased, hvis jeg tog Matip med. Og når man kigger på det kort her, Diop, så er det altså bare et sindssygt forsvarskort, fordi han er fuldstændig gratis. Prøv at kigge på statsene. 80 i pace, det er vanvittigt for en centerback. 82 defending, 86 fysik. Hvis vi sammenligner med en mand som William Saliba, så har han altså 2 mindre i pace, 2 mindre i defending, men 4 mere i fysik. Og Saliba, han koster altså 70.000. Selvfølgelig er Saliba en bedre spiller, det bliver jeg nødt til at sige, inden folk de misforstår mig. Men Issa Diop, han er altså fuldstændig gratis. Og så er de fra samme land, de spiller selvfølgelig i forskellige klubber, men hvis jeg skulle vælge en CB, som jeg ville gå efter udelukkende på grund af, hvor god han kunne blive, så ville jeg nok gå med Issa Diop. Og det er klart, der har været mange af de lister her med gode Evolution-spillere. Jeg synes, en af dem, der mangler på rigtig mange listerne, det er en mand som Ivan Perisic. Ikke fordi,
Nu kan I se, han kan spille rigtig mange positioner. Højre kant, venstre kant, venstre bak, alt muligt. Men jeg vil altså foreslå, at hvis man laver Ivan Perisic, får det her 85 rated kort, så har han fremragende stats til at være indskifter som midtbanespiller. Og det er egentlig ikke noget nyt, det har han også været i mange andre år, men det her kort, ej hvor er det godt. 75 pace, 85 shooting, 87 passing, 86 dribling, 73 defending og 75 fysik. Det er derfor, han ligger højere på listen end en mand som Gravenberg, simpelthen fordi han har et bedre kort til at spille midtbane. Og nej til dem, der spørger, jeg vil ikke anbefale at bruge ham hverken som kant eller bak. Og igen, ligesom med centerback, så blev jeg nødt til at finde en kvinde på den her liste også. Der skal være plads til alle. Hende her, Blackstenius fra Arsenal, hun har 4-stjernede skills og 5-star weak foot. Og så får hun altså 86 pace, 86 shooting, 84 dribling og 78 fysik. Så sådan en rigtig, rigtig stabil angreb. Og kunne godt selvfølgelig bruge lidt mere pace. Det kan spillere altid. Generelt så er der ret mange spillere, der er lidt for langsomme i år. Men det er jo det, vi kan bruge de her evolution ting til. Nemlig at gøre dem en lille smule hurtigere. Jeg synes kortet ser okay ud, men bare roligt, vi har bedre angribere på listen. Men ikke nu, men jeg bliver også nødt til at have en 5-star skiller på listen. Og det er Shota fra Al-Ittihad. Igen, ligesom jeg nævnte tidligere med den portugisiske liga, så er der nok mange af jer derude, der også gerne vil prøve spillere fra den saudiarabiske liga. Og så er Shota altså et must på jeres hold. Simpelthen fordi han har 5-star. Han kan spille begge kanter. Han har 91 pace, 80 shooting, 80 passing og 89 dribling med 5-star skills. Jeg tror ham her, han er en rigtig, rigtig god dribler. Og ja igen, grønt link til Cristiano Ronaldo. Og der er selvfølgelig ikke noget, der hedder grønt link mere, men jeg tror alligevel, I ved, hvad jeg mener. Og på anden pladsen, der har jeg endnu en Liverpool-spiller. Der har jeg nemlig Darwin Nunez. Og jeg tror, den der er bred enighed om, at det her er et af de mest OP starterkort i spillet. Jeg ville ønske, at jeg havde pakket ham, sådan at jeg bare kunne lave ham gratis. Men jeg blev altså nødt til at gå ud og købe ham, fordi jeg blev utålmodig. Men nu har jeg altså det her kort, og jeg må sige, det er fuldstændig vanvittigt. Hvis vi bare kigger på statsen, så har han 17 mål og 16 assist i 18 kampe. Han kostede 28k for mig. Jeg er ikke helt sikker på, hvad han går for nu. Men hvis du derude har pakket Darwin Nunez, så er det altså et must at evo ham. Og så håber jeg på et eller andet tidspunkt, at der kommer en skill upgrade, sådan at man måske kan gøre ham til 4-stjernede skiller. Han har den pace, han har brug for. Han kunne godt bruge lidt mere i shooting måske. Han har fantastisk fysik, men han mangler altså lige 4-stjernede skills. Men når vi nu snakker om 4-stjernede skills, så synes jeg, at den bedste evolution-spiller, man kan vælge, det er Ansu Fati fra Brighton. Premier League og Spanien er rigtig fine links. 4-stjernede skills, 4-stjernede weak foot, rigtig, rigtig fint. Og så har han 94 i pace, 89 dribling, 83 shooting og 80 i passing. Han er en rigtig, rigtig god wingspiller, og igen, hans normale kort, jeg gætter på, det ikke koster særlig meget, så igen, så får du det her 85 rated kort forholdsvis gratis. Jeg blev selvfølgelig lige nødt til at tjekke. Han koster alligevel 11,5k, men det er under halvdelen af, hvad jeg gav for Darwin Nunez. Og der er mange, der måske ikke rigtig ved, hvordan man gør i forhold til, hvordan gør jeg ham til 85 i stedet for 84. Og så er det altså fordi, at du skal gå ind og vælge den her grundlægger opgradering først, som gør ham fra 78 til 79, og så skal du smide ham ind i den her Relentless Winger. Og ja, selvfølgelig koster det 50.000, men hvis du skal ud og have en spiller af samme kaliber på markedet, så skal du alligevel betale 128.000 for en mand som Son, som by the way har langt mindre i pace, en lille smule mere i shooting, og så selvfølgelig 5-star weak foot. Men jeg vil helt bestemt gå med Ansu Fati, også bare fordi kortdesignet det er federe. Men det var altså min valg af top 10 evolution spiller. Endnu en gang, venner, jeg vil rigtig gerne høre jer derude, hvem I har valgt at bruge i det her. Og om I overhovedet forstår systemet endnu. Jeg hører mange, der ikke rigtig har sat sig fuldstændig ind i det. Personligt er jeg heller ikke der endnu, hvor jeg sådan bare lige kan forklare det hele sådan virkelig, virkelig godt. Men jeg lover, at vi finder ud af det i løbet af året. Og hvis jeg har problemer med det, skal I være velkommen til at hoppe ind på streamen og stille mig spørgsmålene, så vil jeg rigtig gerne svare. Men tusind tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, I synes, den var fed. Hvis I gjorde det, smid gerne et like og subscribe til kanalen, fordi det er alligevel fuldstændig gratis, og I kommer til at gøre det på et eller andet tidspunkt. Derudover, venner, jeg håber, I har en dejlig dag, en dejlig uge, og ellers så ses vi altså bare i næste video.